Hey, godt nytår alle sammen. Tænk, jeg lige vil give en lille nytårshilsen til det dejlige danske folk. Og hvem end der ellers lige kan forstå det dejlige danske sprog. 2020, det har kraftedeme været det bedste år i hele mit liv. Og jeg ved godt, alle går og siger, at 2020 det var forfærdeligt. Okay, nu skal alle gøre grin med, at folk rent faktisk har haft det fucking dårligt. Men det er jo primært på grund af den her menneskelige isolation, vi er blevet tvunget ind i, ikke? Altså fordi der er den her usynlige fjende, og derfor må vi ikke være i kontakt med andre. Hvis der er nogen, der gider at høre, hvad mine lifehacks til at få et godt år på trods af store samfundsmæssige omvæltninger er, så er det at være... Så lad være med at følge med. Lad være med at se, lad være med at se nyhederne. Lad være med at se de der fucking pressemeddelelser. Det er selvfølgelig nemt for mig at sige, fordi jeg har ikke en forretning, der skal køres. Eller små børn, jeg skal passe på. Og jeg har et stærkt immunforsvar. Men altså, det der med, at man konstant skal være opdateret i den offentlige debat, og i du ved, det, vi alle sammen snakker om, og vi danskere, vi mener jo, og sådan noget der pis, ikke? Jeg synes, det er noget fis, jeg synes, det er noget hjernevask, jeg synes, det er noget ensretning. Det er sådan, man producerer masse mennesker, ikke? Altså, du ved, så bliver man dirigeret igennem flimmerkassen til, at du ved, skulle føle alt muligt. Det er ligesom på 9-11, hvor de viste den der snuff-film på alle kanalerne. Igen og igen og igen og igen, indtil du var så pisse bange for, at det sker alle steder, det sker hele tiden. Lad os hellere opgive alle vores rettigheder. Fordi at det er nu, de skal passe på os, ikke? Jeg skal holde nytår i Frederikssund. Rigtig vikingejul. Rundt om et bål med en masse snaps og øl. Og så i shelter derude, så jeg tager sådan ekstraordinært mange lag tøj på. Jeg tror, det bliver rigtig fint. Jeg tror, det bliver skide hyggeligt. Og altså, ellers så havde det jo nok bare været noget sædvanligt nytårsbrag med de andre. Jeg håber, I får det fucking hyggeligt, dog. Men altså, jeg har kraftedeme festet så meget efterhånden. Men det der med, at sådan 2020, at de forventer, at jeg skal tage et helt år ud af mit liv. Mit liv, som jeg ikke ved, hvor langt bliver, og jeg har allerede brugt et kvart århundrede, ikke? Og jeg skal bruge det på at være isoleret, kontrolleret og fucking sidde i Zoom-møder. It's not gonna happen, bros, okay? Så jeg kræfter mig hellere at blive smittet med alting i hele verden, om det så betyder, at jeg kan få min bevægelsesfrihed og min tankefrihed. Altså hele den der idé med samfundssind, ikke? Den der solidaritet, den skal kraftedeme gå begge veje, hvis den overhovedet skal være der. Og det gør den bare ikke. De er jo pisse ligeglade med os. Men vi skal bare indrette os og indordne os, ikke? Og jeg er lidt bedøvende ligeglad med alle de der grafer. Selvfølgelig skal folk, der ikke kan tåle at blive syge, passe på sig selv. Men vi slipper jo ikke af med den her virus. Det gør vi jo ikke. Cats out of the bag, om den så kom fra det laboratorium, eller om den opstod i det der wet market der, så er den her nu. Og den kommer ikke til at gå væk. Så skal vi være i undtagelsestilstand resten af vores fucking liv, eller hvad? Jeg er ikke med på den. Lad mig sige det sådan. Okay, jeg står her på Flintholm station. Den smukke, smukke Flintholm station. Og venter på Lasse og resten af det crew der kommer. Og så tager vi S-toget derop. Og så skal vi ellers bare hygge og have bål og drikke os fulde. Og fortælle historier. Jeg har taget Bibelen og salmebogen med. Hvis nogen af de der vikinger ellers er interesseret i at høre på noget. Hvad hedder det? Desert Manual propaganda. Ej. Ja, det tror jeg egentlig var fint nok for nu. Det var Stis nytårstale. 2020-2021. Ha' det godt derude.